eller tilkender, de kommer med meget positive tilkendegivelser over for mig. Jeg kan fortælle en sjov episode. Jeg gik på Vesterbro forleden aften, da jeg havde været inde og chatte, og der kommer pludselig en dame hen og giver mig et stort kram og fortæller, hvor ked af det hun var over, at jeg var røget ud, og hvor godt jeg havde gjort det. Så det har været så positivt alt sammen. Det lyder som en masse varme følelser, du har oplevet der. Ja, nu kan du ikke snakke derfra det længere, Jeppe. Nu må vi i det kolde vand. Det er jo. Okay. Ej, du går bare i. Nej. Må jeg ikke lige høre, for jeg ved, det bliver et kort svar, når du er dernede. Ja. Hvordan har det været at være med i Robinson? Det har været et fantastisk eventyr. Okay. Helt ud over det så vanlige. Det bliver det her ikke. Kom nu, din kylling. Kom nu, Jeppe. Kom nu, kylling. Hvorfor kunne du ikke samle på frimærker eller sådan noget? Kom nu. Vi er tilbage om en uge. Hvor jeg skal ind i Danmark og hvem vi besøger, det ved jeg ikke, men lige nu skal jeg derind. Ses! Hold da det. Vi genudsender mandagens Robinson-ekspedition i morgen kl. 16:10. Og mødet med Birgitte her i Exit Robinson sender vi lige bagefter, nemlig kl. 17:30.